Sidste kamp på White Hart Lane, så begynder nedrivningen dagen efter, og det nye Tottenham-stadion bliver så klar om godt et års tid. Det er United, som de slutter med. Det er noget af en fest. Spørgsmålet er så... Eller er det? Ja, spørgsmålet. Ikke ligefrem en fest at se United spille. Nej, nej. Men spørgsmålet er så, Tottenham har jo ikke rigtig så meget at spille for. Andet det er selvfølgelig, at det antager her er... Vi, antager fordi vi, ja. Chelsea, vi antager, at de har været mesterskabet. Men andet det her selvfølgelig at sige farvel til White Hart Lane med et godt resultat, og så mod et Manchester United-hold, som man jo altid har haft det lidt svært ved, og igennem mange år i hvert fald, og besejre. Er det motivation nok, tror jeg? Ja, det tror jeg afgjort, det er. Det skal være motivation nok til, at vi vil ud og sige farvel og tak til White Hart Lane her. Og vi skal også huske Manchester United. Nu ved vi i talende stund, når vi optager her, ikke om de er gået i Europa League-finalen. Det antager jeg kraftigt, at de gør. De er et væsentligt bedre hold end Celta Vigo. Jeg tror, de gør det færdigt der. Og det betyder også, at de har lagt alle æg i Europa League-kurven. Så er der små bitte tvivlstilfælde, er der nogen, der er lidt udmattet, strækker det lidt i Paul Pogba's baglår, så spiller de ikke. Og det synes jeg også bare taler Tottenhams vej. Det kan godt være, at mesterskabet har spillet dem med hende, at den her kamp er lidt i et vakuum. Men White Hart Lane, det bliver emotionelt. Tottenham har spillet en stor sæson. De er hamrende gode på hjemmebane. Og så lad os få nogle også på. Et tal. Et tal for sagt. Ja. Bare et tal. Klassisk. Ja. Og i øvrigt så er det, vi har hørt en statistik, der siger, at det er over 2 år siden, at et Mourinho-mandskab har scoret på udebane mod et top 6-hold. Det er forbløffende. Og står i sidste uge efter Arsenal og siger, at han er ligeglad. Altså, ja. Vi ved aldrig, om han taler sand. Nej, men hvis han vitterlig er ligeglad, så smitter det jo af på spillerne. Spørgsejr over dig, ja. Jakob? Jeg tager spørgsejr og deler alle scoring. Vi skal også til været. Vi skal også til været. Jeg har også kigget på en målscore. Harry Kane. Når han giver over 2 på hjemmebane, så spiller jeg ham også, eller modstanderen er et kompakt United-forsvar. Han sparker også straffespark, hvis de får sådan et. Og jeg er sikker på, at der også kommer mål fra Tottenhams side i den sidste kamp. Formanden fra fanklubben. White Hart Danes. Tottenham, Manchester United, Kane scorer.